tredje T og tredje sæt. Tusind tak for tre helt fantastiske dejlige år. Det har været en fornøjelse at lære jer at kende, og jeg kommer sådan til at savne jer. Kære tredje W, stort tillykke fra jeres teamlærer. Jeg har været så glad for at have jer. Håber, det vil gå jer alle sammen godt i fremtiden. Kære alle jer tredje G'ere, som jeg har haft i redaktionsgruppen. Tusind tak for jeres kæmpe store arbejde. I er så flittige og kreative, og ønsker jer alt godt i årene fremover. Mwah!